Vi skal i gang med en instruktion af tandbørsten, og jeg er i det tilfælde patienten Sara, jeg er teenager, og jeg har problemer med at få børstet ordentligt rent inden oralt, og især nede i incisioner i underkæben. Så Sara, hvis vi siger, at vi har dine tænder, du gætter op sådan her, og du sagde, som du sagde selv, at du har svært ved at komme om bagved hertil. Du er god nok herovre, og du mangler bare lidt bagtil, og især hernede. Og det gør du så ved, at du tager din tandbørste og vinkler den sådan lidt på skrå. Fordi den her måde kan du ikke komme, fordi så låser du den for dig. Så tager du en skrå og sætter den ned til tandkødet. Og du sætter den, så sætter du det godt ned til tandkødsranden her, og laver små cirkelbevægelser. Og det samme gør du som herover også, så du kan tage 1-2 tænder i gang, hvis det er det, der er nemt. Og ja, det er det, du gør. Var det noget, du kunne se? Eller skal vi se? Vil du vise den til mig, Sara? Eller? Ja. Ja, så det er en god idé, at du bruger et spejl, som du gør der, og tager hovedet lidt ned, så det ser rigtigt ud. Og så må du se bevægelser. Kan du mærke trykket ned mod tandkronen? Ja. Yes. Det er bare lige det, du skal gøre derhjemme, så vil det være lettere for dig at fjerne fra den der også, så der ikke kommer huller.